Jeg læser i Herning. Jeg begyndte oprindeligt på TECO her i Herning. Og det er jo selvfølgelig fordi TECO det er det eneste sted i landet, hvor der findes den uddannelse, jeg gerne vil læse, som var eksportsælger. Så fandt jeg så senere ud af, at det ikke var det alligevel, jeg skulle læse. Og at det skulle være HA. Så boede jeg lige ved siden af universitetet her. Og så prøvede jeg kendte jo en masse i Herning, der i forvejen læste. Fandt ud af lidt omkring HA-uddannelsen her. Og det med, at universitetet her, der ikke er så stort, og den nærhed, der er til de studerende, og vi er så små klasser, og eksamensformerne og så videre er anderledes her, end så mange andre steder i landet. Selvfølgelig også det med, at nu boede jeg her i forvejen, og man kunne bo lige ved siden af universitetet. 200 meter, og i forhold til Aarhus en husleje på halvdelen. Så det var så fint. Og man siger, det med byen, der har Aarhus trukket lidt mere. Men i og med, at man kender her og kender folk her, så det der gør en by spændende, det er jo også meget, hvem det er af mennesker. Fint at omgivelserne er der, men når man først er kommet i gang med et studie og har fået en masse venner, så betyder det knap så meget, at Aarhus måske trækker lidt mere.